I dag vil jeg vise jer, hvordan man plusser og minuser med brøker, der har samme nævner. Vi starter med at plusse. Her har vi 2 brøker med samme nævner. 2/8 plus 3/8. Og når man skal plusse 2 brøker med samme nævner, plusser man bare tæller med tæller. Hvilket vil sige, at vi bare skal plusse 2 og 3, hvilket selvfølgelig giver 5. Og nævneren lader man bare være. Så har vi en ny brøk, som hedder 5/8. 2/8 plus 3/8 er altså lig med 5/8. Nu vil jeg så vise jer, hvordan man minuser med 2 brøker, der har samme nævner. Her er 2 nye brøker. 3/4 minus 1/4. Igen skal man bare minus tæller med tæller og lade nævneren være. Derfor giver regnestykket 2/4. 3/4 minus 1/4 er altså lig med 2/4.